Sygehus Sønderjylland bruger risikovurdering med BVC-metoden til at forebygge voldsomme episoder. Her i filmen ser vi nærmere på indsatsen og hvilken betydning den har haft. Her møder vi... Jeg hedder Lone Bøjsen Lauritsen, og jeg er afdelingssygeplejerske i afdeling for hjertesygdomme. Jeg er også daglig arbejdsmiljøleder. Jeg hedder Helle, og jeg er sygeplejerske på intensiv, og jeg er også arbejdsmiljørepræsentant. Jens er sygehusportør af RB Patientoffice her i Aabenraa. Jeg hedder Mathilde, og jeg er arbejdsmiljøkonsulent centralt i vores administration. Det vi oplever specifikt nede ved os, det er, når vi vækker vores patienter fra den medicinske koma, som de oftest ligger i nede ved os, at de skal vågne. Det kan være konfuse, de kan være delirøse, det vil sige, at de ser måske nogle forskellige ting på væggene, som ikke er rigtigt, og det kan gøre en skabende forvirring. De kan være bange, og de kan være angste. Det er en af tingene ved, at vi har de her udadreagerende patienter. Den anden ting, det er også oftest, at det kan være neurologiske patienter, det vil sige, at de kan have en skade i hjernen efter en blødning, eller de kan have en tumor, som påvirker dem cerebralt, som gør, at de gør nogle ting, som man som normalt ikke vil gøre. Det kan være, at de ikke kan forstå nogle forskellige situationer, hvor at de ikke må tage til sonden, som de oftest har, eller de må ikke tage til tuben, som de er koblet til en respirator, hvor vi går ind og afværger dem, fordi vi vil patientsikre dem. Og det kan de samtidig ikke forstå, hvor at vi prøver at kommunikere med dem, men så eskalerer det. Det kan være pårørende, som er i krise over, at deres nærmeste kære eller forældre er indlagt og rigtig dårlige, kritisk dårlige og har dårlig samvittighed over, at det her det er eskaleret, uden at de har sådan haft måske også indflydelse på det, og så reagerer de imod, at nu sker alle de her ting, og hvorfor har vi ikke været på forkant med det, og hvorfor har vi ikke gjort dit og dat og dut. Altså, der kan være rigtig mange situationer, og vores samfund har jo ændret sig også i en grad til, at vi jo rigtig mange kan blive udfordret på bare det, at vi har vores uniform på som sygeplejerske eller læge i forhold til en behandlingsstrategi eller noget andet, kan møde kritiske røster i hvert fald, som tenderer til psykiske trusler. I 2017 der fik vi tre påbud fra Arbejdstilsynet. Vi skulle finde ud af, at der var et ens billede af, hvordan at vi opfatter vold. Og så gik vi i gang med et arbejde i de tre afdelinger, som havde fået påbudene, men også på hele sygehuset, for det vi har det princip, at foran afdelingen et påbud, så gælder det hele vores sygehus. Så i 2018, så fik vi et nyt påbud. Vi er nødt til at kunne risikovurdere patienterne som redskab til at få registreret, hvornår er der en patient, der kunne være i risiko for at udøve vold eller være aggressiv adfærd. Og det, igen, påbud gælder hele sygehuset. Vi udbredte det til alle afdelingerne og har nu brugt det i halvanden år og BVC-score på vores sygehus. BVC står for Breset Violence Checklist. Det er en metode, som oprindeligt er udviklet til at forudsige voldsom adfærd blandt psykiatriske patienter. Adfærden bliver vurderet på 6 parametre. Forvirring, irritabilitet, støjende adfærd, fysiske trusler, verbale trusler, angreb på ting eller genstande. Hvis patienten for eksempel er forvirret og udviser støjende adfærd, men ikke bonger ud på nogle af de andre parametre, ja, så scorer vedkommende 2 på BVC-skalaen. De ansatte kan hurtigt orientere sig på en tavle med farvekoderne, når de kommer på arbejde eller skal ind til en patient. Det giver tryghed. Og det gør det muligt at træffe eventuelle forholdsregler, så voldsomme episoder kan forebygges. Som portør, vores opgave, det er faktisk, vi bliver oftest tilkaldt, når det først er eskaleret. Men tit så har vi jo, når vi kommer over stuer, så ser vi jo, inden at der har vi jo vores telefoner, der har vi sådan en BVC-score, hvor det følger hver enkelt patient. Men nu er den her, hvor man har en oversigt over, hvad det er. Der bruger vi den, og der kommer den frem med navn, og så hvilken score de har. Det er først, når det er den er gul og rød, at vi henvender os til personale, om det er noget ekstra hensyn, vi skal tage i det. Og det er en stor hjælp for os. Hvad gør vi, når vi har de her patienter? Det er jo også at give dem enestue og
dæmpe belysning, hvis det er aften-nattid, og sådan at sørge for, at der er døgnvariation i rummet, og sørge for rolig omgang, og nogen skal måske have en rolig stue, og andre skal have larm og støj omkring. Altså, hvad er det for en type patient, vi har med at gøre i forhold til at få lavet den her risikoanalyse af, hvad skal der gøres her for at neddrosle situationen? Det kan være at få en fast vagt sat på, og ligesom også gjort nogle andre tiltag med noget stille og rolig musik, eller en kædedyne har vi også fået anskaffet, som vi har konsekvent og kan bringe i spil, som giver den taktile berøring, som vi også ved er vigtig for noget sansestimulering i forhold til at skabe ro og tryghed omkring en urolig patient. Altså vi har færre arbejdsskader på vold og trusler nu i forhold til, da vi startede tilbage i 2017 med at have øget fokus på vold og trusler. Der har vi halveret de her hændelser, så det er rigtig positivt. Så vi er på rette vej i hvert fald. På grund af covid har vi jo haft en helt anderledes situation i år i forhold til netop sygefraværet, men på vores afdeling kan vi se et fald i sygefraværet. Men om det lige er det, eller om det er i det hele taget en god struktur og noget andet, der også gælder. Men jeg tror, hvis du går ned i afdelingen og spørger en vilkårlig sygeplejerske, så vil de sige, at det der system, det er bare hammergodt. Fordi det giver mig det her overblik, når jeg møder ind i min vagt, til at jeg ved, hvad jeg har af patienter ude omkring på stuerne, hvad jeg kan risikere at møde ind til. Vi har jo også en masse afdelinger, hvor der foregår ambulant behandling. Og der har vores ambulatorier, de er nu i gang med at prøve at få lavet en tilsvarende ting, en BVC-score for ambulante patienter. Derudover så har vi også et andet sted, hvor vi har rigtig mange vold og trusler. Det er jo i vores akutmodtagelse, og det vil sige især i vores skadestue. Og en skadestue er jo et sted, hvor der altid er ventetid. Og det er selvfølgelig med til at øge frustrationsniveauet for pårørende og også for patienterne. Og der har vi også, skal vi også have kigget på, kan vi gøre noget her? Kan man bruge BVC-scorens redskaber og adfærdsobservationer til ligesom også her at blive klar på, at de her patienter, er der en risiko for, at de kan blive aggressive, når de kommer ind bagved, og de ikke sidder ude i venteværelset mere, når de kommer ind og skal behandles. Hver afdeling har nogle specielle patientkategorier, og kunne man ligesom kigge på det, og så håndtere det, mestre det på en eller anden måde. Og der har vi kigget på LA2-metoderne, og jeg vil prøve at kigge på at få dem tilpasset til et sygehus, hvor man har meget kort kontakt med patienten. Sygehus Sønderjylland fik i 2020 tildelt Arbejdsmiljørådets pris i kategorien Psykisk Arbejdsmiljø. De fik den for at have styrket arbejdsmiljøet med BVC-metoden.